Så er der gået en uge igen. Klokken 10. Lad os tage et glas cola. Jeg har lavet sådan en video i mange år, der hedder tak for den uge. Så det gør vi da også bare i dag. Så har jeg sådan set haft en ok uge, som jeg skriver, så nogen der læser mit tekst. Jeg har ikke haft nogen god uge. Altså det er mange år siden, jeg har haft en god uge. Men min uge behøves ikke at være super god. Det behøves bare at være nogenlunde. Altså jeg er jo så kommet igennem ugen og lavet en masse videoer. Jeg har købt dampmaskiner og sådan noget. Det er jo så knap så godt for min økonomi. Det er selvfølgelig meget sjovt. Men jeg synes der skulle ske et eller andet der. På nyt på min YouTube-kanal. Altså nu får jeg sådan en dampmaskine. Hvis jeg ikke bare gør noget en gang imellem og køber, så sker der altså ikke noget. Hvis jeg ikke bare køber en gummibåd eller et eller andet mærkeligt, så kommer der altså ikke til at ske noget. Eller et softpaddleboard eller sådan noget. Jeg må lige ved at købe et brandskadet softpaddleboard. Det koster 7.000 normalt, jeg kunne få for 2.500 kroner. Det samme jeg har brugt nu. Det var så kun papkassen, der var brandskadet. Det var et kæmpe sådan et dobbeltboard. Et dobbeltboard, kæmpe board. 6.000 normalt, ja. Så det er lige det, jeg står og manglede allermest lige nu. Nej, jeg har læst om motor på Wikipedia også forskellige dieselmotor, rigtig måde, jeg kigger på dampmotor og læser, så det er meget sjovt at have en motor. Jeg har ikke nogen motor. Jeg vil også gerne have en modelmotor til sådan et modelfly, man kan starte, men det kan man altså ikke gøre inde i stue. Jeg bor i sådan en lille lejlighed, jeg kan ikke fyre sådan en modelmotor op, der larmer helt vildt, jo. Så eller noget andet motor, så men en dampmotor går nok inden I får en lejlighed, så det er jo så meget godt, jo. Men det er jo legetøj, men princippet er det jo det samme. Sådan en legetøjs dampmaskinemotor er det samme princip. Dampmaskiner er lavet jo flere hundrede år siden af i 1800-tallet. Så. Nej, men nu har jeg så købt en dampmaskine. Ikke nok med at købe en dampmaskine. Jeg kommer altså til at købe en mere, der næsten nærmest lige så dyr. Så den jeg købte 100 kroner billigere, så det var lidt åndssvagt. Hvorfor jeg købte den? Jeg kunne godt have købt en, der var endnu større for 400 kroner ekstra. Det så jeg først bagefter. Så det er lidt for sent, så men det var altså blevet alt for mange penge. Jo. Så skulle jeg købe det på fredag også. Må vi se, hvad jeg gør det. Om jeg skulle købe den også, der er endnu dyr. Synes jeg ikke, jeg skal gøre. Fordi der er en, der er endnu større, meget helt store, jeg godt vil have, den koster over 2.000 kroner. Så den køber jeg altså ikke nu. Men jeg får nogle YouTube-penge på mandag, nej på tirsdag, nej på fredag. Lidt over 2.100, så må jeg nok lægge 1.500 kroner tilbage til min opsparing. Eller 1.000 eller sådan. Sådan noget lignende der. Så, men jeg skulle ikke have købt den anden dampmaskine. Det var fint nok bare at købe den jo. Så jeg skulle have købt den anden også. Så det var lidt mærkeligt, at jeg gjorde det. Så det var heller ikke meningen, at jeg skulle købe den. Det var meningen, at jeg ville købe den, der var endnu dyrere den, jeg havde her. Men så synes jeg, at det var for dyrt. Så købte den, kostede 500 kroner mindre. Så det var bare, at jeg skulle købe den anden, skulle jeg købe den, der var mindre. Jeg skulle så købe den, der var endnu større. Det kostede 500 mere. End den, jeg købte nu. Men det er altså for sent, og jeg kan også sagtens, bare drukke 2.500 op i weekenden. Jeg kan sagtens gøre også. Sagtens bruge 2.500 på weekend fra fredag eftermiddag til søndag.
med at tage byen 1000 kroner, 700-800 fredag, og så samme igen, og så på 100 kroner søndag til pizza og sådan noget. Kan sagtens bruge 2000 i weekend, det skulle ikke være noget problem. Så man til gengæld de der dampmaskiner kan så have resten af livet. Men nu er jeg træt, nu vil jeg gå i seng.